Velkommen til Resenbro Putten-Tæk. Der er heller ikke så mange mennesker i dag. Det er også fredag. Jeg har god vind her. Det var der så også oppe i Skellerup. Knap så meget her, som det var oppe i Skellerup. Men må det ikke blive en god dag hernede. Det sætter sig stærkt på i hvert fald. Lad os se om vi ikke kan få noget. Lad os se om vi ikke jeg kan være så heldig at tage nogen ind for de første par kast. Jeg går lige ned mod enden hernede, fordi min teori er, at vinden blæser den vej. Fiskens fod af dem der blæser også den vej. Så fiskene må være nede i den ende. Nu prøver vi. Ja, og den første. Det var jo første kast. Nej, det er første gang. Oj. En basse. Den er eddermame hissig, den her der. Den er satme også stor. Ja. Det er godt, du giver hjælp med det, Jesper. Tak skal du have. Du er sgu en god mand. Kan du lige få det ud af sommer? Sådan her. Nå, jamen det er en ny en på CV, kan man sige. Det er første gang, jeg har fået en i første kast. Og så til med på videoen der. Det bliver sgu da ikke meget bedre. Godt nok også stor. Nej. Det kunne da godt være min teori med, at fodemnen blæser den vej. Fisken er dernede. Den holder. Det var lidt samme teori, jeg brugte i Skellerup deroppe. Og det gav jo også rimelig godt, kan man se. Øj, den er flot. God størrelse. Nå Jesper, så står der også 1-0 til mig i Resenbro. Det var svært at følge med i dag, kan jeg også sige dig. Hold op. Ej, den er voksen den der. Trækker sæt med godt ind i den størrelse. Hvis de andre jeg har fanget i den kaliber her, de overgiver sig rimelig hurtigt. Det gør de altså ikke her i Resenbro, kan jeg så lige fortælle.
lægger vi lige nettet ud, så det er klart. Den er fin. Og satan er fin. Godt nok tung. Satan den trækker. Læs i den klinge, hvordan flexer der. Ja, om det her det er så dagens eneste fisk, så det er fint med den kamp her. Det kan jeg leve højt på længe. Og en ny PR i Kildvad oppe i Skellerup. Det kunne være sådan små banditter, jeg har fanget der. Kom her. Ej. Og satan er den fin. Hold da helt kæft. Det kunne godt gå hen og blive en ny PR, som mig det der. Jeg kunne få hele min hånd op i gennem på den her. Som I se, lille bitte icebluen den tog på. Og det er altså min absolut yndlingsfarve den her. Sådan blub. Ja. Og satan et monster. Jeg tror det er en ny PR. Ja, jeg har været oppe og hente vægten i bil. Jeg tror sgu det er en ny PR. Den gamle PR sagde 5,7. Ja, og dog. Det var kraftigt. Satan, mand. I ser det der. I 7,1. 1,2. Hold da, krabat. Så er der bid igen i Risenbro. Nej. Det er rigtigt. Den kilo er mere. 2 på en dag. 2 forskellige søer. Den kan næsten også kalde en PR. 2 kilo på en dag, det har jeg ikke gjort før. Sådan der. Jeg ser det der. Sponen sidder helt ned i halsen af den. Jamen, den er flot. Den er ikke stor i forhold til den der halve hest der. Blåval. Det var så Risenbro på den tæk. Der er pænt meget vind her i dag. Rimelig åbent område. Og det er jo nærmest også næsten eneste negative man kan sige om søen her. Der er lige det at Jyllandsringen ligger 900 meter herfra eller sådan noget. Og der kører de så race ud i dag. Det kan man godt høre hernede. Og så ligger der en vej rimelig tæt på lige herude. Der kommer lidt bil om, det er meget begrænset. Ellers så kan jeg ikke sige noget negativt om Risenbro. Jeg har ikke fanget det store i dag, men til gengæld har jeg taget en 7,12 kilos regnbue og en fin lille kilo. 2 fisk, 2 timer. Det er okay. Specielt når jeg har taget en 7,2 kilo, så er jeg glad. Og som sædvanligt, så fik Jesper jo ingenting. Han har travlt med hans kebab sandwich, sjov halløj, perversiteter han render rundt og laver. Ellers så får Risenbro de får 10 ud af 10 på alle fronter herfra. Fine faciliteter, rentebord, toiletter, betalingshus. Der mangler ingenting herude. Så her skal jeg helt sikkert op igen, og det er lige knap blæser så meget. Jeg har været her et par gange, og det er en af mine favoritsøer. Det er det helt sikkert. Nu vil jeg køre videre til Ørnsø og prøve at kigge der, se hvordan det ser ud. Om der skal fiskes der, det ved jeg ikke endnu. Ellers så finder jeg måske en anden sø på hjem af. Men der kommer en video mere. Nu får vi at se.